Det er embarrassing videos. Og det skal være sådan en challenge med, altså for vores 20 subs, noget karry-krydderi og noget kebab og noget peber og så noget baconsalt. Og noget smør. Ja, noget smør. Hvad så På en teskefuld. Ja, sådan en her, ikke? Bum. Bum. Hov, så vil jeg have noget vand først. Det er lige meget. Jeg tager lige den her baks på en havre. Ej, okay, gør det. Gør det helt nødt til, Ja. mand. Kan I tage frem med noget smør, kan vi ikke det? Jo, der gør vi sådan her ned, sådan lige med spidsen, ikke? Ja. Det er virkelig ulækkert. Jeg hader smør. Du kan ikke se det. Nej. Jeg hader så meget smør, det er så Hvor meget har ulækkert. du taget? Sådan der? Hold til. Sådan her lidt. Ja. Vi har taget så meget her smør. Ja, vi har ikke taget så meget, fordi vi har mega mange ting, vi skal gøre det med. Nej, jeg kan ikke gøre det, det er så ulækkert smør. Nej, det tager vi jo. Vi tager det jo efterhånden, jo. Vi tager det efterhånden, åbenbart. Ja, sådan, ja. Sådan, ikke? Ej, jeg kan stoppe smør. Okay. Nej, det gør jeg ikke. Jeg ved det ikke. Vi skal ikke, det er ligesom bilbussen, vi skal ikke bare spytte det ud. Nej, vi skal... 3, 2, 1 nu. Så jeg synes ikke, jeg kan sende. Jeg plejer jo at synes det. Jeg tror, det er fordi, jeg ikke tog så meget. Okay, så kommer vi videre til den næste. Er du klar? Ej. Så lige noget kebab på den. Nu ligger der kebab. Ej, kebab, det er ikke ulækkert. Det bliver... Det smager godt. Hvad? Det var lyset, der skinner på min læber. Er det ikke nok, eller skal vi have mere på? Der skal meget mere. Vi skal... Ej, Det bliver... med luft. Med luft. Det er duft. Jeg tager så meget der på. Bummelum, altså ikke så mig, mand. Bummelum. Jeg skal få noget her. Lidt af det her læs på her. Hvor meget har du taget? Hvad så nu? Det er fint. Lige så meget. Vi har taget så meget her. Det har jeg vist. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, Okay. 3, 2, 1, go! Er det ikke ondt mere? Det brænder. Det er jo det nye chili, det her. Okay, ja. Det var fandme ulækkert. I skal ikke prøve det derhjemme. Okay, videre. Vi gør det, mens det er træls. Noget karry på. Jeg må lige lukke. Jeg gør det. Ej, jeg må se. Jeg brænder lige en tid. Og vi lavede heller ikke en chili challenge, fordi det har vi jo gjort. Ja, vi gad jo at lave en, så jeg var lidt ærgerligt, at vi havde gjort det tidligere. Der kan det sgu klar. Er det ikke nok, tror du? Nej! Fuck, jeg spiller seriøst. Ikke få det på tøjet, det kan da ikke komme med, kan det det? Det gør det heller ikke. Kommer heller ikke på tavlen. Skriv i kommentaren, om de kan eller ej. Det bestemmer jeg selv. Det kan det sikkert godt. Okay, er du klar? Nej. Skynd dig. Ej, det er det. Kom. Det er stærkt, det der. Hold da kæft. Og ja, grunden til, at vi ikke har lavet en chili challenge, det er fordi, at vi allerede har lavet en, og så skal vi lave det igen. Så meget gøj. Ja. 3, 2, 1 nu. Ej. Hvor meget har du taget?
ikke over, hvad skal det er. Jeg fik så huller på trøjen. Tag lige et glas vand med. Nej, det gør jeg ikke. Jo. Ja. Lukas, han har ikke engang taget det hele. Det kan ikke komme af. Jo, det kan du. skal bare tage tungen, og så kører det af. Jeg har taget meget mere, end du har. Nej, du gjorde ikke. Det her, det går nok meget, du så har spildt. Nå, okay, det skal nok lade være. Så kan vi tage den her. Så går vi videre. Det kan bare vi tage. Vi skal tage noget baconsalt nu. Det hænger fast. Ja, kom nu. Ja, der har baconsalt. Jeg har aldrig smagt baconsalt før. Det har jeg heller ikke. Hvad? Hvad snakker du om? Jeg kan altså ikke få det der låg af. Prøv lige at overveje at drikke det der. Prøv lige at tænke, at det her ikke også? Det er savl. Du skubber til mig. Alt det, der ligger dernede, jeg får se, det er savl. Ja, jeg er ligesom ved at hælde op. Det gider ikke komme ud. Samt. Det sidder helt fast. Det er helt sten. Prøv så. Tror du ikke, det er nok? Det skal ligesom have noget ud, jo. Ja. Ja. Og så brug den anden ende til at få det af. Og så noget peber også efter. Skynd dig. Så mangler vi ikke mere. Ja. Jo, nej, det gør vi ikke. Det er fint, det er fint. Ja, det er så meget. Okay. Husk at tage det hele Og af. det ser sådan her ud. Det hænger fast så. Ja, det er sådan lidt, det er nok sådan, det er ikke brugt, vi har ikke brugt det så Ligesom meget. grillkåri lidt. Ja. Okay, 3, 2, 1. Det er godt. Det smager bacon chips. Og grillkrydderi. Nej, slemt er det Prøv at heller ikke. tykke på det. Det smager salt og... Det smager salt og grillkrydderi. Ej, og bacon chips hedder det. Tykkede du også på det? Ja, sgu da. Jeg ved Søren, men han elsker peber. Hvem? Søren. Horskridt. Søren, ham der gik ind i døren. Ej, kom, tag det her på. Kom nu. Hvad er det der? Ja. Så meget her på. Godt, at det ser ud særlig meget, men det er fordi, vi har så mange ting ellers. Vi er jo Det færdige. er fint. Okay, 3. Nu gør vi det bare. 3, 2, 1. Ja. Det hele. Ej, hvor du knækker dig over sådan noget her. Det er du altså dårligt til. Ja. Det er da det men... Du er lige sådan, jeg ville lige brække dig lige før, mand. Jeg hoste. Nej, jeg lige før der trækker jeg vejret, det gør sådan noget. Det lyder det fandme ikke som om. Hvad er du gang i? Hvad mener du? Ja, vi er færdige. Nej, det er jo ikke. Du har lige lagt Ja, til hvad så? videoen. Nej, Vi har også chili. Det vidste de bare ikke. Indtil Christian han bare tog det med videoen. Vi skulle have sagt. Vi har en ekstra ting. Ja, hvad så? Jeg skulle ligeglad. Ja, du tager den med. Jamen, de kommer sgu ikke noget at se. Okay, så du sikker sådan her? Tror du spejder? Det kunne man også det kunne man også se. Du kommer sådan her. Det skal vi da nok se på videoen, om hvordan man ser det eller ej. Og det er chili sauce eller flydende chili eller et eller andet mærkeligt. På 2 sekunder. Alt det der nu. Mor, hvordan åbner man den her? Han skal bruge sin bitte. Pussy. Han kan ikke leve uden sin mor.
Jeg kommer fandme aldrig til at blive hjemmefra. Mor, hvordan gør man dit, og hvordan gør man dat? Vi skal, du har lige bytte skeer. Nej, jeg har ikke. Se, den er lidt pussy, ikke også? Er jeg pussy? Hvorfor? Se, hvor meget du pylder over det der chili der, mand. Mere. 20 subs. For YouTube. Det ligner ketchup. Hvad er det? Du skal noget mere på. Ja, det er fint, det er fint, det er fint. Hvad har vi taget? Så meget på. Den ligner ketchup. Altså virkelig ketchup, men det er ikke ketchup. Der står også på. Sriracha. Det er sådan noget rigtig China chili, Pis. mand. Okay, 3. Og så sriracha hot chili sauce. 3. 2. Smager ikke noget. Jeg kan godt smage det, men Det er sødt. synes du? Han slugt det. Nej. Det er godt nok. Så slugt jeg det. Du har slugt det. Det er godt nok. Så det er slemt. Hvis du havde holdt den i munden lidt længere tid. Slemt er det altså heller ikke. Jeg gjorde sådan. Ja, du smagte, du holdt det bare ind i munden. Jeg gjorde sådan her jo. Ikke også? Du holdt det jo bare ind i munden. Nå. Tak fordi I gad at se med. Håber I nyder den her video. Lukas han kan ikke finde ud af at spise chili, så Kan jeg ikke? vi ses. Kan jeg ikke? Du har ikke engang taget det hele jo. Nej. Tak, ikke jeg taget. To heller ikke alkarin. Ej, jeg synes, det er ulækkert. Væk! Ej. Nå, vi ses. Håber I nyder den her video. Det var alt fra Embarrassing Videos. Og vores 20 special. Hej hej. Håber I nyder den video.